jeg tror, ja. Ja. Jeg vil ikke nu. Er I klar? Så holder I den ene ende i... Du tager den ene ende af den her. Du er ikke klar nu. Så må man ikke bruge fingre. Det gør vi også. Så må man ikke bruge fingre. Det gør I også. Er I klar? Og så har I... Nej, vi venter lige. Mamma skal lige sige kamp på, og Anton han skal lige være klar. Man skal lige have den ind i munden her. Er I så klar? Når jeg siger 3, så begynder man at spise, indtil man kommer ind til knuden. Er I klar? 1, 2... Der er knude på den her. Er der ikke knude på den? Nu skulle jeg lave. Nej. Det vil man ikke. Men så ved vi ikke, hvem der kommer ind i midten. Det skal vi ikke. Så indtil I kysser hinanden. Nej. Er I klar? Når jeg siger 3, så begynder man at spise. 1, 2, 3. Haps. Så. Man må ikke bruge fingrene. Man må ikke bruge fingrene nu. Nej, Emilie, du er god. Ja. Får I gå på noget? Nej, Emilie, du er vandt. Du er god. Det har du vist prøvet før. Jeg synes ikke, det er svært. Det synes bare. Hvad? Er der nogen, der er kommet til at kysse hinanden? Nej, men han spiser nu. Kan I godt smage, at slangen det smager godt? Så når I kysser nu lige om lidt. Nej. Vi har kysset hinanden. Vi har kysset hinanden. Vi har kysset hinanden. Har I kysset hinanden? Kys!